Hvad får du ind for 50.000 kroner? Hvad får du ind for 50.000 kroner? Inden det var sommer, så en uge til på Mallorca, en lækker ny ladecykel, en gang smartphones til familien måske da. Man kan også vælge at bare gøre noget godt for sig selv, alene man holder af. En sprit ny Honda 350 kubik, 49.995. Maskinen den fås i sort, som vi kører på i dag, og så fås den i blå. Den opfylder alt det moderne krav. Den har ABS-bremser, både for og bag. Den har fuld LED-lys hele vejen rundt. Den har gearindikator, som er helt til hvad man kører i der. Og så kan sådan en maskine her køre op til 600 km på en tankfuld benzin. 600 km. Den vi kører på der, den har lidt ekstra udstyr. Den har den her skal på sædet. Den har sådan en lille kåb på styret, så det brækker vinden lidt. Og så kan der fås alt muligt andet knas til med toglygter og bøjler og det hele. 50.000 kroner. Det er svært at vente på. Maskinen der er kommet til Danmark. Den er ude ved de forskellige Honda-forhandlere. Så ses derude.